Halløj, og tak fordi I gerne vil støtte op omkring vores kommende projekt. YouTube-videoer til børn 0-6-årige. Jeg har lavet et eksempel på et logo, som jeg gerne vil vise jer. Og det ser for eksempel sådan ud. Jeg har lavet 2 udgaver, en sort-hvid og en i farver. Og det er den i sort-hvid, som jeg ser først, og så kommer den i farver. Og jeg har lavet lidt lydeffekter til. I får lige lov at se dem. Så har jeg også lavet et eksempel, hvor jeg lige har hurtigt optaget en bamse med green screen, og så har jeg sat den ind i et 3D-grafikprogram, og bare for at vise jer, hvordan det kan komme til at se ud. Og jeg har brugt Vi skåler med vores venner sang. Jeg har dog ikke lavet hele videoen, fordi det tager virkelig lang tid, hvis det skulle stå og render. Den der båden med havet og lignende, ikke? Mange af de der frames, de tager 10 minutter per frame, og der går sådan cirka, der går 25 frames på 1 minut, ikke? Så du skal gange 25 med 10, så har du antal af minutter, det tager for at lave 1 minut, eller noget den stil. Det tager i hvert fald lang tid. Så jeg har kun lavet ganske lidt med båden, og det viser jeg. Og I får lige lov til, at der er et screenshot på nu, ikke? Men I kan lige se, hvordan det kører i normal bevægelse. Og det viser jeg lige et par gange, for det er meget kort. Og så kan I lige få lov til at se det i slow motion, og bemærk venligst, at man kan faktisk godt se, der kommer lige en bamsedukkende op. Så hopper vi lige hen til selve båden, fordi så sprang jeg nogle frames over. Og der synger jeg lige med bamsen, så kan I få lov at høre, hvordan det lyder. Og der har jeg også lavet lidt lydeffekter til os, som er ganske godt. Vi skåler med vore venner, og dem som vi kender, og dem som vi ikke kender, dem skåler vi med. Hey, skål, skål alle sammen! Woohoo! We cheer with our friends and those who we know, and those who we don't know, we cheer with them too. Hey, hey, hooray, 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 you! Nu har jeg i hvert fald lige fået et forsmag på, hvad det er, at jeg kan lave sådan rent grafisk. Og jeg håber, at I vil lægge hovederne i blod for at få nogle gode idéer til, hvad vi ellers skal lave sammen. Og så må jeg også meget gerne tænke over, om I synes, at det er et okay logo, og navnet, om det er okay. Tot TV, det fungerer både på dansk, og det fungerer på engelsk. Og det er nemt at udtale for små børn. Så det var der, jeg tænkte, at det måske var meget godt, og en skildpadde, den var meget sød, ikke? Og der har nogle uskyldige symbolikker, meget, meget fine symbolikker faktisk. Ja. Og så håber jeg, at vi kan være klar inden Black Friday, fordi på Black Friday der er jo tilbud på en masse ting, som vi så kan købe. Fordi vi er jo nok nødt til at investere et eller andet i projektet, før vi kan lave noget ordentligt første gang. For det skal være ordentligt første gang. Ja, men jeg ser frem til, at vi mødes alle sammen. Hej.